skal bruge vores mobiler, for vi skal lave WUBAP. Vi skal på en lille jagt, hvor I skal ud og samle op på nogle af de ting, som I har lært i naturteknik. WUBAP er en app, hvor man kan lave en jagt, og vi har lavet en til jer, som I nu skal ud på. Når man kommer ind i appen, så er det første, man starter med, det er at trykke på jagt. Derefter så finder man så den, som vi har lavet til jer, som jo omhandler naturteknik. Ved hver post, der er der et spørgsmål, som vi forventer, I kan svare på, hvis I følger med i jeres timer. Så nu er det op til jer at komme i gang, så sæt i gang. Hvad for et træ står I under? Ved du det? Og jamen, der er jo tre svarmuligheder. Lad os prøve at se. Er det et egetræ, et kastanjetræ, eller er det et citrontræ? Jeg tror også ikke, det er citrontræ. Vi skal svare rigtigt, for ellers får vi 10 sekunder, hvor vi ikke kan svare. Så skal vi svare igen. Så vi får straf? Ja, vi gør. Vi får straf. Okay. Og det gælder jo om at komme hurtigst igennem. Jeg tror, det er kastanjer. Tror du det? Ja. Okay, så trykker vi det. Yes! Det er rigtigt. Og så videre til det. Og så skynder vi os at trykke færdig. Så! Yeah!